Godt. Op og stå. Kom, op og stå. Kom, tag trøjen af. Overtræk trøjen af. Drenge, prøv at komme herover, gutter. Kom. Drenge. Det er det finale, der er åbent. Det her, det er altså det sidste, og det er den vigtigste kamp. Kom sammen. Prøv at høre her, de er helt simpelthen spiller veje der. Deres forsvar noget, det er en lille initiativ noget, så jeg tror, hvis vi prøver at ligesom vi har gjort gerne, så bare lægger højt pres på, så skal de nok have de fejl der, så kan vi så gerne op, vinde den her kamp. Der skal altså kigge sin anden i øjnene. Men gutter, prøv at høre her, når de angriber, ikke også, så lad os få noget ind og midten, ikke også, gutter, fordi nogle gange, vi har givet sig, så står vi altså på oversiden. Ja, kom herud af, kom. Kom lidt mere, kom. Akker! Godt forsvarsspil. Helt op, kom. Jonathan! Kan lige vente til, vi... Så laver vi begge to ind til bolden, og så stopper vi begge to op. Og gør sådan her, og slår os selv ind i skid. Nej, det løb frem og tilbage. Lidt frem og tilbage. Den skal have fuld træk, og ikke en op. Bare skal altså fuld træk op, så den pladsen er klar. Så kan du tage den havner i frem igen. Lad være lugt tilbage, kunne der godt. Gutter, prøv at høre her. De har ikke haft noget som helst nummer. De er fuld træk. Oscar, kom her. Det skal jeg sgu lige have et billede af. Nej, Thomas. Tillykke med det. Thomas, trænerne i midten! Thomas, ind med dig! Ind i midten, spillerne! Ind i midten med jer! Ind i midten! Kom
Du skal ikke glemme sit igen. Jeg laver det sådan ikke. Mikkel, hold dig! Vi kan med! Kom lige derover. Det kan godt være det første. Ja, hold nu. Det var en herre. Ja, nu. Så passer vi sammen så videre. Så mener jeg bunke om på Thomas. Bunke. Så mener jeg bunke om på Thomas. Bunke. Bunke. Og så Simon op på toppen, Simon. Du skal i gang her, så må I gerne. Alt det, I vil over på den side. Vi lader bunke på træner. Drenge, så er vi klar resten udenfor. God kamp. Det er sygt. Pæn holdbillede, og så laver vi et flot holdbillede. Der er en, der ringer til dig lige om lidt, når vi er ved at tage holdbillede, ikke? Ja, hej. Jamen, nej. For lille. Sæt dig ved siden af, som rigtigt. Er I klar? I må godt smile, og I smiler pænt alle sammen. Kigger lige ud. Har alle forældre taget et billede? Træneren ikke med? Vil træneren med? Ja, jeg skal med, Thomas. Skal du så komme ind og stå? Vi har brevvinkel på. Du ligger dernede foran. Ja, Thomas. Et pænt billede. Og så laver I fjollebillede. Tillykke med det, drenge. Super godt, drenge.
Og den næste der, Unik drenge 5 mands. Og på en tredje plads, det blev Dalum IF. Og på den anden plads, der har vi Melby Liseleje IF 1. Og på den første plads, SC. Og vinder i U11 drenge 2, 8 mands. Flyng Hedehusene fodbold. Tillykke, drenge. Er publikum, I kan godt lige give dem en ekstra hånd. Kom nu. Mette, må vi godt være derinde, når det er vores hold? Nej, men man skal gå bagved der, men der er jo ikke der flytter sig, så man kan jo ikke være der. Det er du fuldstændig ret i. Jeg kommer også derind. Der flytter man ud. Ja, det er okay. Det er okay. Stort tillykke til jer, I var i gang med podiet. Giv min hånd, publikum. Og foran podiet, tak. Så går vi videre til U11 drenge 1, 8 mands. Vores rækkesponsoren igen er Seier Pedersen AS. På en tredje plads, der har vi GVI. Og på en anden plads, der kommer Vejle Boldklub. Og vinder i U11 drenge 1, 8 mands. Ja, det gør det. Ja. Så går vi videre til U12 drenge 1, 8 mands. Og her blev i tredje plads Holstebro Boldklub. På den anden plads, der har vi Gul B. Og på den første plads, mine damer og herrer, der har vi IF Lysing. Giv min hånd. Sådan, drenge, op med hænderne. Og her er rækkesponsoren Kvik AS. Jan, hvad gør vi med den her? Så smil lidt. Det er sgu okay at være glad lige nu. Ja. Vi vil godt have det den vej her, Jeppe. Ja, publikum, lad mig lige høre jer. Kom nu! Nå, okay. Og vi går, og jeg tillykke til jer, I må i gang med det her podiet. Vi går videre til U13 piger 2, 8 mands, hvor rækkesponsoren er Ringkøbing Landbebank. På en tredje plads, der har vi Rebild Syd.